Dette er den nye Mazda 3, som er den første i en helt ny generation af biler fra Mazda. Den første generation blev kåret som årets bil i Danmark 2004, og siden da er der solgt mere end 6 millioner biler globalt. Med denne fjerde generation tager vi et stort skridt videre, både inden for design og teknologi. Designet er kraftfuldt og dynamisk, men rummer samtidig den enkelhed, der kendetegner japansk æstetik, helt i tråd med vores designfilosofi, Kodo Soul of Motion. Hatchback-udgaven, som vi står ved her, er den første, der præsenteres, og inden for kort tid vil der også blive vist en meget elegant sedanudgave. En af de ting, der er med til at gøre den nye Mazda 3 til noget særligt, er et usædvanligt højt niveau inden for sikkerhed, og generelt er udstyrsniveauet uden sidestykke i klassen. Der er tre udstyrsvarianter, og det første niveau kalder vi Sense. De omfatter blandt andet adaptiv fartpilot, LED-forlygter med automatisk fjernlysstyring, nødbremse med fodgænger- og cyklistgenkendelse, som også virker, når det er mørkt. Der er skiltegenkendelse, blindvinkeladvarsel, vognbaneassistent, regn- og lyssensor, eljusterbar opvarmet og automatisk foldbare sidespejle. Af andre udvendige udstyrsdetaljer kan vi nævne aluminiumsfælge, LED-baglygter og parkeringssensorer bag. I kabinen bemærker man først det nye ratdesign, og 8,8-tommer farveskærmen med split-screen-funktion, der blandt andet bliver brugt til det nye integrerede navigationssystem. Dernæst head-up-displayet med visning i forruden og det digitale centerinstrument. Apple CarPlay og DAB-radio er ligeledes standard, og audiosystemet er meget høj klasse og inkluderer 8 højttalere. Betjeningen foregår via en ny HMI-commander. Der er naturligvis mulighed for både dansk tale og dansk stemmestyring, som i øvrigt er væsentligt forbedret. Yderligere sikkerhedsfeatures inkluderer træthedsalarm og e-call-funktion, der automatisk kontakter alarmcentralen ved ulykke. Nøglefri start-stop er naturligvis også standard. Det næste niveau hedder Sky, og her får man blandt andet opvarmet rat, visker, de-icer, nøglefri adgang, bakkamera, tozone klimaanlæg, parkeringssensor også foran, automatisk nedblændende bakspejl, automatisk nedblændende sidespejle og 18-tommer aluminiumsfælge. Højeste niveau hedder Cosmo, og her finder vi blandt andet træthedsalarm, som er udvidet med kameraovervågning, front cross traffic alert, rear cross traffic brake, smart city brake support, som også virker ved baglandskørsel, 360-graders kamera, cruising og traffic support som supplement til den adaptive fartpilot, og så også et avanceret Bose audiosystem med 12 højtalere. Der er eljusterbare forsæder, hukommelse på førersædet, som også inkluderer indstillingen af sidespejlene og head-up-displayet, samt ikke mindst læderindtræk. På motorsiden er det til at starte med to varianter. En 2 liters benzinmotor med 122 hestekræfter og en 1,8 liters diesel med 116 hestekræfter. Benzinmotoren, som vi kører med her, har ikke turbolader, men derimod et usædvanligt højt kompressionsforhold. Den har en meget direkte respons på speederbevægelser, den har en meget lineær effektudvikling, og så er den også særdeles omdrejningsvillig. Benzinmotoren har cylinderdeaktivering og mild hybridteknologi, der genindvinder energien ved nedbremsninger, og den er i praksis særdeles økonomisk ved almindelig kørsel. For begge motorers vedkommende er tophastigheden omkring 200 km i timen, og accelerationstiden fra 0 til 100 km i timen er ca. 10 sekunder. Standard er en 6-trins manuel gearkasse, som er kendetegnet ved at have en usædvanlig lækker funktion med meget direkte og korte skift. Alternativt kan man vælge en 6-trins automatgearkasse. Udover det flotte udstyrsniveau er komforten i bilen generelt forøget, og lydniveauet i kabinen er særdeles lavt. Sæderne er en helt ny konstruktion, der giver endnu bedre støtte, og rattet kan justeres mere end tidligere. I det hele taget er ergonomien, funktionaliteten og omhuen for detaljer i interiøret på et meget højt niveau. Trods den høje komfort er køredynamikken fortsat fremragende. Der er benyttet en endnu højere andel af ultrahøjstyrkestål i konstruktionen, og bilens karosseri er både let og stærkere end tidligere. Bilen er derfor meget præcis og fornøjelig at køre på snoede veje, sådan som man forventer det i en Mazda i dag. Nu kunne man forledes til at tro, at det meget omfattende udstyrsniveau vil betyde høje priser, men det er ikke tilfældet. Priserne starter ved 250.000 kr. Inklusive levering for Sense-versionen med benzinmotor. Sky og Cosmo-udgaverne med samme motor koster henholdsvis 262.000 og 287.000 kr. Merprisen for dieselmotor, der fås til Sky og Cosmo, er 12.000 kr.
og i alle tilfælde koster automatgear 22.000 kr. ekstra. Der er blot tilbage at opfordre til at komme ud og prøve en god tur i et nye Mazda 3. God fornøjelse.